1860. Josef Jacobi grundlægger Jacobi-teglværket i Duderstadt i Tyskland. Konstant vækst fører til, at der opføres en ny produktionsafdeling i Bilshausen. 1878. Christoph Walter grundlægger teglværket Walter Dachziegel i Langenzenn ved Fürth i Tyskland. 2 teglstensproducenter gennem flere generationer. Næsten 150 års erfaring danner en solid basis for begge virksomheder i deres udvikling til store industrivirksomheder, både i og uden for Tyskland. Tyskland i 2005. Jacobi-teglværket i Bilshausen opkøber Walter Dachziegel GmbH i Langenzenn, der indgår i koncernen som et 100% datterselskab. De 2 virksomheders firmakultur og sortimenter supplerer hinanden perfekt. Velkommen hos Jacobi-koncernen, et team af traditionstro eksperter inden for teglsten. Det gode ler forener os og giver en positiv sammensmeltning af 2 mellemstore virksomheder. Det gode ler forener os og sikrer et frugtbart samarbejde med vores partner inden for handel og håndværk. Jacobi-koncernen opnår med sine i alt 500 medarbejdere en årlig omsætning på 75 millioner euro. På det ca. 400.000 kvadratmeter store virksomhedsareal fremstilles der i Bilshausen, Langenzenn og Duderstadt 60 millioner falsteglsten og 25 millioner bæverhaleteglsten om året. Vores udgangsmateriale er ler, et rent naturprodukt. Førsteklasses skiferler, der er grundlaget for Jacobis forskellige lertyper, leveres fra mange forskellige steder i hele Tyskland. Anderledes er det i Langenzenn, hvor der findes en lergrav på virksomhedens område. Denne lergrav har gennem årtier leveret råmaterialerne til førsteklasses Walter teglsten. Her er der ingen problemer med lange transportveje. I lerlagerets store blandingsbeholdere samles de forskellige råmaterialer, der forarbejdes i specielle blandingsforhold. Vores store erfaring og den konstante overvågning af lerets sammensætning har sikret en ensartet og fremragende produktkvalitet fra år til år. I koldergangene bearbejdes råleret ved en trykpåvirkning på 54 ton og trykkes gennem små sigteåbninger på 11 mm. I de efterfølgende valseværker males leret næsten til pudder. Leret knuses endnu en gang, så kornstørrelsen kommer ned på 0,5 mm. I sumphuset, som er en mellemstation for det helt finmalede ler, opbevares der 5 x 800 tons bearbejdet teglmasse. Herfra føres leret videre på transportbånd for tilsat overskydende ler fra presseformene og når nu frem til sigtefordeleren. Leret opvarmes med damp til ca. 40 grader, hvorved leret bliver meget plastisk og let at forme. Strengpressen komprimerer leret under vakuum til en endeløs streng. Leret skæres herefter i skiver, der via en elektronisk styret sugearm enkeltvis føres videre til tilbehørspressen. I denne presse fremstilles der produkter som rykningssten, vindskedesten og også andre typer keramisk tilbehør. Fladeteglene formes i revolverpressen. I denne multifeltpresse kan der fremstilles mange forskellige teglstenstyper. Der udføres 17 formninger per minut, og med 4 forme giver det en produktionsrate på 68 teglsten per minut. Den hurtige rytme afbrydes kun 1 gang i timen, når der skal skiftes presseforme. Presseformene er af gips. Meget fin specialgips støbes ind i formholderen. Slutproduktets kvalitet afhænger 100% af, at der fremstilles præcise forme. Formene sikrer ikke blot, at teglstenene er målfaste, de giver også en perfekt glat overflade. De friskpressede teglsten lægges til tørre i rammer, der anbringes på afsættervogne, som fyldes og køres ind i tørretunnelen.
Der står konstant 72 vogne med hver 920 teglsten i tørreanlægget. De 66.000 teglsten tørres ved 90 grader i 24 timer. Hvis teglsten er for fugtige, når de brændes, sprænges de. Afhængig af hvilken farve og overflade der ønskes, køres teglstenene gennem inkuberingsanlægget. De tørre teglsten kan nu let optage finmalede, farvede lerblandinger, så engoben under brændingen kan gå optimalt i forbindelse med den tørre tegl. En efter en sættes teglstenene i kassetter, der sikrer, at teglstenene holder formen. Kassetterne med de tørre, naturrøde eller inkuberede teglsten stables på de specielle ovnvogne. En videreudvikling inden for teglværksbranchen er de mere avancerede, fuldautomatiserede brændingsovne. Her håndteres teglstenene udelukkende af robotter. Kassetterne bliver stående på ovnvognene. Selve brændingen af teglstenene varer kun 3 timer, og produktionen kan derfor hurtigt tilpasses, hvis der skulle opstå flaskehalse. Der er generelt færre teglsten på hver enkelt ovnvogn ved denne produktionsmetode, og derfor kan vognene køre væsentligt hurtigere gennem brændingsprocessen. Hjertet i disse brændingsovne er den computerstyrede central, der styrer og overvåger de enkelte brændezoner i tunnelovnen. Teglstenene kører gennem ovnen på 25 timer. Tunnelovnen er mere end 100 meter lang, og ildkanalen har en bredde på næsten 6 meter. Brændingstemperaturen er på ca. 1000 grader Celsius. Med tunnelovnen opnås en brænding af høj kvalitet, så en ægte teglsten fra Jacobi-koncernens sortiment kan tåle både frost, UV-stråler og syreregn. De brændte teglsten tages ud af kassetterne og sendes derefter videre til klangprøven. Klangprøven har lige fra gammel tid været den bedste måde at kontrollere den færdige teglstens kvalitet på. Selv den mindste hårfine revne registreres på denne måde. Teglsten, der har en mislyd, registreres som defekt og genbruges. Op mod 99% af alle fremstillede teglsten lever op til klassifikationen første klasses. Teglstenene stables på europaller og genanvendelige Jacobi-paller, der pakkes ind i folie. Det gør pallen og dens indhold mere stabile, og teglstenene beskyttes samtidig mod snavs. Udover fladetegl og keramisk standardtilbehør leverer vi desuden andre dele til formfuldendte tag. Også tagtilbehøret, f.eks. vindskedesten, bliver grundigt kontrolleret ved både visuel prøvning og klangprøven, for at sikre, at kvaliteten er i top før emballering. Derefter emballeres vindskedestenene i pakker af 2 styk og sættes på paller. På højlageret opbevares valmkapper og f.eks. startsten med specielle udsmykninger til tegltage ekstra beskyttet. Her er der desuden andre ikke-keramiske varer til det funktionelle tag. Teglstenene læsses nu med gaffeltruck på vores effektive og pålidelige speditørers vogne og transporteres videre til byggepladsen eller til forhandlernes lager. Men før lastbilen læsses, modtager chaufføren fragtpapirerne i receptionen. Normalt bestiller forhandlerne teglstenene på forhånd og tager dem i kommission for at sikre en problemfri udlevering. I spidsbelastningsperioder læsses der ca. 300.000 teglsten om dagen alene for teglværket i Bilshausen. For at dette kan lade sig gøre, skal virksomheden have en effektiv intern salgsafdeling.
Bygmesteren bestiller varerne hos forhandleren, der sender en bestilling til Brik plus Brik og videre til den pågældende salgsafdeling hos Walter eller Jacobi via telefon, fax eller e-mail. Her registreres alle ordrer, og de integreres i udleveringsprocessen og faktureringsforløbet. På basis af vores know-how udvikler laboratoriet en gobe og glasur, der er perfekt tilpasset til Jacobi og Walter, så teglstenene forbindes optimalt med den farvede lerblanding. Desuden testes materialernes vandabsorption og brudstyrke. Samtlige interne kvalitetskontroller opfylder kravene i henhold til DIN EN 1304. Desuden overvåger et uafhængigt institut også Jacobi-produkterne, som derfor er mærket med kvalitetskontrolleret. Naturrød eller inkuberet, let silkeagtig glans eller helt blank overflade, kraftigt buet eller flad, teglstenenes specielle form giver taget dets helt unikke udseende. Vores store sortiment omfatter også tofarvede teglsten. Udsmykninger til taget, såsom søvngængeren, katten eller rykningssten med udsmykninger, giver dit tag et helt personligt præg. Jacobi og Walter har flere flotte udstillingsområder. De er altid åbne for besøgende, der gerne vil se udstillingerne i den pågældende region. Vi anvender dem også, når vi flere gange om året afholder vores bygherredage. Jacobi og Walter er specialforretningernes og tagdækkernes pålidelige partner. Vores mange forskellige prøvestande giver et overblik over hele sortimentet. En hver model har sit eget udseende, og et hvert tag sin egen historie. De forskellige krav, der stilles i forbindelse med fredning, arkitektur, funktionalitet og økonomi, kan opfyldes uden at gå på kompromis. Lerteglsten er et naturprodukt, der tilgodeser miljøet. Søområder og skove i vore dages landskaber bærer præg af, hvordan man ved nedlukkede lergrave har genetableret naturen. Med teglsten fra Jacobi og Walter har du med sikkerhed truffet det rette valg, både nu og i fremtiden.